Halløj, det er Serrano, og velkommen tilbage på Rynkebo-serveren. Yeah, nu er det snart december. Det er i morgen. Det er i morgen, det er 1. december. Glæder jeg. Jeg glæder mig helt vildt, fordi der er nemlig julekalender på min kanal. Men prøv lige at se her på Rynkebo-serveren her. Der er mega tomt i vores gamle base. Og der mangler altså vores hunde. Der mangler Mille, Gizmo og Pink. De er så blevet væk. Jeg er ikke helt sikker på, om det er Slice, der er kommet til at slå mig ihjel. Eller om de er forsvundet, fordi at vi har rollet serveren tilbage en gang, og den er blevet opdateret. Og prøv lige at se herude. Alle vores dyr er også væk. Mit æsel er væk. Eller min hest, eller hvad det var. Så de dyr skal altså lige ud og have fundet igen. Men prøv lige at se her, hvad vi kan nu. Prøv at se, hvad vi kan nu. Vi kan skrave sne. Yeah! Vi kan skrave sne. Fordi nu er vi nemlig herhenne ved den her base, hvor vi kan skrave sne. Det er mega nice. Sådan her, prøv at se. Så vi kan have sneboldene væk. Yeah, sådan der. Og så skal vi vist ind, inden det bliver alt for meget nat. Så der kommer creeper og alt muligt. Lige sove lidt. Sådan her. Perfekt. Så nåede vi alt det, vi skulle den her morgen. Eller, det var sådan set aften. Men nu er det morgen. Nu er det morgen i Minecraft. Godmorgen, Rynkebo-serveren. Nå, men altså i dag, det er ikke meningen, at vi skal være her ved den her base i dag. Vi skal over på den nye base. Vi skal over på øen, så prøv at se her. Nej, den kører ikke super fint. Jeg skulle bare lige se, om den kørte, ellers bliver Slice sur. Det gider vi ikke. Vi skal over til Jay's Island igen, fordi der har vi en masse, vi skal lave i dag. Vi har en hel masse. Sådan her. Hej, hej, base. Sådan der. Okay, der var lige langsomt. Hej, Jake. Du er den eneste hund, vi ikke har mistet. Ja, yeah. Det er nemlig super godt. Skal du have chokolade? Nej, det skal du ikke. Du skal have kød, skal du. Prøv at se her. Skal du have kød? Skal jeg sætte den her op? Prøv at se her. Skal du have kød, Jake? Skal du have kød? Kød? Nej. Skal du have... Du følger med. Den følger med, prøv at se. Den følger mega meget med. Skal du have kød? Skal du have kød? Skal du have kød? Okay. Ja, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Det må jeg virkelig undskylde. Prøv at se, vi skal have lavet den her afdeling her. Det er meningen, at det skal være et køkken. Så jeg skal altså have bygget nogle køkkenting. Eller det vil sige, jeg har bygget nogle køkkenting. Prøv at se her. Jeg har taget alt det her med over fra den gamle base. Alle de køkkenting, der er her i den her kiste her, eller taske, eller hvad det er. Det skal vi have sat op her. Selvfølgelig skal vi det, fordi vi skal da også have et køkken herover. Ellers så kan jeg jo ikke lave mad, og så er det jo ligegyldigt med at have alle mine marker og min lille urte herude foran. Så alt det her, det skal vi altså have plantet her på en eller anden måde. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan jeg skal gøre det. Jeg har ikke helt planlagt, hvor det skal være endnu, men nu prøver vi. Nu prøver vi at se, om det ikke kan lade sig gøre. Jeg ved nemlig, at der er en masse spændende ting, vi kan lave, og det kunne jeg nemlig rigtig godt tænke mig at kaste mig ud i. Det er nok også lidt mere ufarligt end det der blood magic. Men prøv at se, vi kan starte med at sætte, hvor skal vi have... Vi starter med at sætte køleskabet. Hvor skal vi have køleskabet henne? Det tænker jeg måske. Vi skriver hej til Møjsen. Hej Møjsen. Sådan der. Jeg skal nok også huske at sige tak til ham for at have lavet den der teleporter til mig. Det har jeg slet ikke fået gjort endnu. Det er lidt dårligt. Så der skal være en væg her. Og så skal vi altså have sat køleskabet her, tror jeg. Lige her i hjørnet. Og det skal altså være et dobbelt køleskab, fordi vi skal have masser af mad. Sådan er det. Så Arno, han kan godt lide masser af mad. Så skal vi have sat den her et eller andet sted. Nu prøver jeg bare lige at sætte det op tilfældigt, fordi det er slet ikke sikkert, det kommer til at se sådan her ud, men nu prøver vi bare lige. Det er lidt ærgerligt, at de ikke snapper til hinanden, dem der. Det kunne se rigtig, rigtig godt ud, hvis de sådan ligesom var samlet, de her elementer her, men det er det altså ikke, desværre. Det er sådan et det er sådan en multiblok element, det her. Se, jeg er ikke helt tilfreds med det her, fordi så skal vi måske hænge de der spice racks op herovre. Det er sådan nogle krydderihylder. Dem kan vi hænge her, tænker jeg, eller over hinanden måske. Ser det dumt ud? Ser det ikke fjollet ud, det her? Bliver det ikke for højt? Jeg kan jo slet ikke nå det op. Jeg er jo ikke så høj. Så må vi bygge en stige. Måske vi skal lige... Det kan godt være, at vi lige skal fjerne den der, tror jeg. Sådan der. Yes, så kan vi måske sætte dem... jeg ved ikke, hvordan de skal sidde. Det var nemmere i den gamle base, synes jeg. Selvom der var faktisk slet ikke plads nok. Men nu prøver vi lige det her. Det gode er, at vi kan jo altid lave det om. Det koster ikke noget at lave det om, fordi vi får alle materialerne igen, eller det vil sige, at vi får elementerne igen, når vi piller dem ned, så det er jo super, super fint. Toasteren. Toasteren, den havde jeg glemt. Kan den stå der? Kan den stå oven på den der, måske? Nej. Nej, det kan den ikke. Det kan den simpelthen ikke. Det var da irriterende. Hvorfor de ikke lavede det sådan? Og man kan heller ikke sende den der cow in a jar. Det var da belastende. Oven på køleskabet, det duer heller ikke. Prøv at se, den er nemlig lige nøjagtigt ikke to blokke høj. Nå, jeg klippede altså lige lidt i det. Prøv at se, nu har jeg rykket mit køkken herover. Er det ikke meget bedre? Nu er der plads til det hele her. Så jeg skal lige have
den her tool rack op også, og så skal vi have den ind, og min juicer, den skal også op og hænge. Tada! Så er der køkken. Er det ikke bare fint, og der er plads til det hele? Så skal vi bare have smækket krydderier ind på hylderne og alt muligt. Jeg tror, jeg har en masse her. Ja, prøv at se, jeg har en masse her. Alle de her ting her, de skal op på hylderne. Det bliver super, super godt. Det fede ved det her multiblok køkken, det er jo, at den tager selv ingredienserne, både fra krydderihylden og fra køleskabet og fra ja, alle de steder, du nu har opbevaring, endda også i din inventory. Så det er super, super lækkert. Man behøver ikke at have, tingene i kisterne og sådan noget. Så man skal bare lige sørge for at fylde op her, så er det nemlig klar til brug. Og så inde i en af de her elementer her, det der hedder et, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, et af de andre elementer i hvert fald, der går man bare ind, det skal nok vise lige om lidt, der går man bare ind og vælger det, man gerne vil have, og så bygger den det hele ud af alle de ingredienser, man har, hvis man har dem selvfølgelig. Hvis man ikke har dem, så kan man selvfølgelig ikke bygge dem. Meget logisk. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg forklarede det. Det følte jeg bare lige var nødvendigt. Jeg ved godt, I slet ikke er dumme derude. I kender jo garanteret godt det her. Det er bare mig, der synes, det er mega awesome, fordi det er forholdsvis nyt for mig. Men jeg ruder lige lidt færdig med det her, og så er jeg tilbage lige om et øjeblik igen. Så er jeg tilbage igen. Det er super fint det her. Det virker bare lige som det skal. Vores køkken deroppe at køre. Men vi skal altså også noget andet i dag. Prøv at se herud. Det her, det er urtehaven. Er det ikke bare fint? Der er alt, hvad vi skal bruge her. Der er ginger, det er ingefær og eggplant, det ved jeg ikke hvad. Der er bambusskud og sesamfrø, og der er kaj, og der er alt, hvad vi skal bruge her. På det er mega nice det her. Jeg tror slet ikke, vi kommer til at løbe tør for ting. Der er te selvfølgelig, og kaffe, og jamen, der er alt, hvad vi skal bruge her. Og det vi ikke har her, det har vi. Hvad skete der lige der? Jeg synes, der skete et eller andet. Nå. Det vi ikke har der, det har vi hernede i den her. Prøv at se, for jeg har nemlig også lavet en mark hernede. Der er alt det andet, vi ikke har op på den anden mark. Der er gulerødder, og der er sweet potatoes, og der er corn, det er majs. Der er hvide, og der er græsker. Det er fint nok, og der er selvfølgelig slet ikke færdig nu. Det er meningen, jeg skal have alle de der basis ting hernede, altså hvide for eksempel og alt det der. Så kunne jeg godt tænke mig at have dyr over på den ø derovre. Jeg kunne godt tænke mig at måske at bygge en bro, som går fra den her ø her, og så over til den anden ø. Måske herudefra, og så derover. Det kunne jeg godt tænke mig, og så måske også over til den ø. Det ved jeg ikke endnu. Det skal jeg nok finde ud af. Der er så mange ting, vi skal lave. Jeg synes slet ikke, jeg har tid nok til at lave alt det her, men selvfølgelig skal jeg nok få tid til at lave alt det, jeg nu skal lave her. Ups, lad os se. Vi skal lige have lavet noget mere. Vi skal lige have lavet noget mere sti ud til den der mark herude. Sådan her. Det behøver ikke at være så perfekt. Det skal bare være sådan en markering af, hvor det er, man går normalt. Jeg ved godt, de fleste flyver rundt her på øen alligevel, så det er jo fuldstændig lige meget. Men jeg synes bare, det ser rigtig fint ud det her. Sådan her. Så er der ligesom sådan en sti, den vej, man skal gå her. Sådan der. Det er helt perfekt. Og så prøv at se her, hvad jeg også har fået lavet. Prøv at se her, når man kommer fra huset her, så kan man gå herned. Jeg har lavet sådan en lille fin gangsti herned til min lille gris i en båd. Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvorfor at den er i en båd, den her. Da jeg logget ind her i dag, der var den altså i båden. Det ser lidt sjovt ud, så nu lader den altså være. Hvor er det henne? Åh, jeg troede lige mit junglewood tree, det var væk. Åh, gudskelov, det er her nu. Men se, vi kan høste kakaobønner. Det er jo mega nice. Så kan vi også lave chokolade snart. Det skal vi nemlig. Vi skal lave en masse chokolade. Det er super godt. Chokolade er sundt, siger de. Eller i Minecraft er det måske meget sundt. Jeg høster lige det her, tænker jeg. Og så skal vi altså også i gang med noget andet i dag. Vi skal nemlig bygge lidt mere indenfor, og det glæder mig til at vise jer. Så jeg er tilbage lige om et øjeblik igen. Så er det ikke sådan her. Jeg tror, det er sådan her. Vi skal bare have lavet sådan her. Jo, det er sådan her. Perfekt, prøv at se her. Skal vi lige have lavet nogle af de her papirsvægge igen. Jeg ved godt, det kommer til at ligne lidt den anden hytte, og jeg ved godt, det er måske lidt af en efterligning af Slices hus, fordi det er også bygget i sådan noget paper walls. Men jeg synes, det her det er en super fed stil, så derfor vil jeg gerne lige bygge det sådan her. Sådan her. Og man kan nemlig lukke sådan delvis af med de her vægge. Skal vi prøve at se, hvad det er, vi skal bygge med dem her lige med et øjeblik. Havde vi nok... Jo, vi skal have nogle flere sticks. Sådan der. Nu har vi vist rigeligt pinden, tror jeg. Det kan næsten ikke blive bedre. Ind med den og den. Og den, ja, det er vist det, tror jeg. Det er vist det. Så skal vi bare lige have smidt pinde på. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal lave de her vægge. Jeg har ikke lige styr på, hvor meget vi skal bruge endnu. Jeg tror, det er nok med sådan her. Sådan her. Og sådan her. Perfekt. Okay, så laver vi lige en stak mere. Sådan der. Okay, vi har rigeligt. Vi har over 40. Det er super fint. Jeg tror måske, jeg skal bruge 10 eller sådan noget. Prøv at se, vi skal nemlig have lukket af her på en eller anden måde. Sådan her. Og det skal ikke lukkes helt af. Det må gerne være et åbent køkken, så man stadigvæk lige kan kigge ind. Jeg havde lige prøvet at lege lidt med det. Sådan her. Det bliver vist nogenlunde der, tror jeg. Skal vi ikke sætte en der? Skal vi sætte en der? Og ikke derop, så skal vi sætte en
Jo, ah, flot Serrano. Skide godt Serrano. Det var lidt skævt, men det gør ikke noget. Vi kan altid rette det. Prøv at se her. Vi sætter en der, og ikke, ikke der. Serrano. Nu tager det sammen. Prøv at se her. Vi skal lige fjerne den her igen. Sådan her. Væk med den. Vi skal sætte en ned under her. Den der, og der. Sådan der. Prøv at se her. Så er der åben ud til. Er det ikke fint? Det kan vi sætte en der også. Det bliver super godt. Og så skal vi bare lige lave det samme over i den anden side. Og hvis jeg nu bare havde lavet det lige det her. Hvor det ser, det her der kikset. Vi skal fjerne det her vindue her. Jeg tror, vi fjerner det her vindue. Det gør heller ikke noget, der kun er to vinduer i køkkenet. Det gør ikke noget, det ikke er fuldstændig syntetisk, skulle jeg til at sige, symmetrisk. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget, det ikke er det samme på begge sider. Så. Den graver helt vildt hurtigt, den her økse her. Sådan her. Vi lige har sat en klods i her igen, så det ikke trækker. Sådan der. Vi fjerner vinduen her. Sådan her. Og det er så lækkert med det her clear glass. Det smadrer nemlig ikke ligesom almindelig glas. Det skulle hernede i. Her er det hernede. Sådan her. Det smadrer nemlig ikke. Almindelig glas, det smadrer jo. Og så skal man bare lave nyt glas. Clear glass, det får du nemlig igen. Det er smadret, smadret smart. Så kan vi lige lukke af her. Sådan her. Og så er der klar til at blive bygget væk. Sådan. Ignorer lige alt, hvad jeg har sagt indtil nu. Nu skal vi bygge væk her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og hvordan var det? En der. Og en der, en der, en der. Og så skal vi bygge ned her, og en imellem, tror jeg, der. Sådan der, prøv at se her. Nu er vores super awesome køkken bare færdigt. Er det ikke fedt? Jeg synes, det er mega bladret, og jeg glæder mig helt vildt meget til at gå i gang med alle de der opskrifter, man nu kan lave. Man kan lave så mange ting. Bliver det ikke fedt, Jack? Bliver det ikke fedt? Vi kan lave en masse mad. Ja, yeah, vi kan lave en masse forskellige mad. Jeg synes, det bliver så awesome. Og alt det her, det skal vi jo også lige have fjernet, fordi det passer ikke lige ind her, vi skal have flyttet det udenfor noget af det, og vi skal have flyttet teleporteren. Det skal nok også lige få styr på, det må blive i næste episode, tror jeg. Det tager lidt tid at rykke rundt på alt det. Vi skal også have sat nogle maskiner op på et tidspunkt. Men er det her køkken ikke bare super, super fint? Jeg synes, det er mega lækkert. Det er sådan en rigtig lille landkøkken. Passer lige til øen her, synes jeg. Men anyways, det var alt, hvad jeg havde at vise fra Minecraft for den her gang. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med, og så håber, I gider at kigge med næste gang, når jeg vender tilbage her på Rynkebo-serveren. Jeg håber også, I gider at kigge med i morgen, fordi der starter nemlig juleklænder. Det bliver mega sjovt. Jeg glæder mig i hvert fald til at se min egen juleklænder. Det lyder måske lidt mærkeligt, men det gør jeg altså. Det gør jeg altså. Og hvis I gerne vil se mere Minecraft for mig, så husk lige at smide et like til den her video og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!